første smil. Der var gæster og træs. Tiden jeg venter, kom der igen. Fordi jeg gemte. Nu er jeg fuldstændig gå. Og jeg skal seriøst tisse. Det ligger lige om på min blære. Nej, gør. Den ligger ikke der. Den ligger også der. Den ligger ikke der. Den ligger der. Hun lagde her. Nej, den ligger derovre. Der er min Den ligger derovre. Jeg er handicappet, okay? Nej! Hvis du sætter det ind på Facebook, så er det bare ulovlighed. Så kom Fra et dyr på halsen. Rolig. Rolig. Ej, det er bare et græsstrå. Okay. Hallo, det. Man kan misforstå det. Hallo. Prøv at sige, ligesom Obama, yes we can, på den der. Den der med den her. I'm Obama. Nej. I'm the president of USA. No, like that the little voice. I'm Obama. I'm the son. I'm Obama. That's president. I'm blush. And I'm proud. And I'm president. Prøv at sige, jeg kan sige, yes we can.